Hej, mit navn er Kent. Jeg er salgsdirektør ved Det Gamle Apotek, og velkommen til. Ved Det Gamle Apotek, der har vi en masse brugskunst og hjul, som vi gerne vil sælge til jeres butikker. Vi har en masse eget design, som forædler mange af de varer, som man ellers ser ude i marken. Vi har vores eget personlige touch, som gør det dansk, og som gør det hyggeligt. Og det er egentlig det, vi er super kendt for. Blandt andet har vi vores keramikhuse her, som er rigtig, rigtig gode til fyrfadslys og passer ind i hvert hjem. Specielt turistbutikkerne og turisterne, de er vildt glade for den. En rigtig, rigtig god vare. Udover det, så er vi selvfølgelig kendt for julen, og igen eget design, som vi er gode til. Vi kan også gå ind og lave skræddersy varer til netop jer. Hvis I har mængderne og butikkerne til det, så kan vi gå ind og tegne en ny streg til jer, hvis det er, at I gerne vil have det. I kan være med til at sige, at næsten skal have sort hat på, for eksempel, eller hvad det nu skal være. Så det er helt op til jer. Vi er åbne for alt. Vi er et handelshus. Vi vil handle med alle. Vi gør det, som kunden siger og beder om.